Prøv lige at se her. Er det ikke bare sødt? Carla ligger sammen med vores nye hundervalp Milla, der kun har været her 2 dage. Og Carla, vores hund, der er 2 år gammel snart, hun elsker bare vores nye lille valp Milla. Det er der hundekærlighed. Det varmer altså virkelig mit hjerte at se, at vores chihuahua Carla har taget så godt imod vores nye lille valp. Og tænk, hvis Carla ikke rigtig kunne respektere hende, så har det ikke været så godt. Eller acceptere hende, så det er jeg virkelig glad for at se. Det er simpelthen så sødt, det ligger der og hygger. Så kan jeg også lige nå nogle ting, mens Malle er til fødselsdag hos en pige fra sin klasse. Og jeg har lovet Sofie, at jeg vil lave en video, hvor vi smider hendes squishies ud. Så det er meget bestemt for at se på. Men er det ikke sødt? Så har jeg lige lavet frokost til mig og Thomas. Undskyld, skatten. Hvorfor skal jeg ikke sige undskyld? Jeg har bare kaldt på dig, fordi jeg har lavet frokost til dig. Sagde jeg det på en hård måde? Ja, så må du undskylde. Men når jeg har sagt 5 gange, der er frokost, og du sidder mig i patten, ikke også? Så siger, kan mor altså godt finde på at sige det lidt bestemt, ikke? Også fordi, at det er vigtigt, at du får det groft i maven. Jeg har lavet røræg til dig, og jeg har ristet de rugbrød, så det er faktisk ristet rugbrød. Mel i kærgården og Pollux chokolade. Thomas og jeg er jo stadigvæk i gang med vores sunde livsstil. Så det er røræg, cheesyost, og jeg har altså tilladt mig at putte en lille smule slanke mayonnaise på, selvom mayonnaise er jo ikke slanke. Men en lille smule mayonnaise på. Det må man godt. Hvordan smager det med røræg? Godt. Men hvad sorte? Det er bare salt og peber. Hej, Mille. I leger så godt sammen. Og hvad er blevet så godt? Dejligt. Og Malle er stadig til fødselsdag, så nu spiser vi lige frokost herude på terrassen. Oh, ja, om 10. Ja, ej Sofie, vi skulle også nå at lave den squishy-video. Vil du ikke have lidt til op til mig, skal? Jo. Jeg skal bare altid lige passe på, at der ikke er nogen flue i. Ja. Så smager jeg lige den her te. Jeg synes, den så meget god ud. Hvad er det for en? Det er den der China-te eller andet. Chai. Var det sådan, det var? Ja. Ja. Du skal også lige smage det ristede rugbrød, skat. Ja, ikke? Det er som ops. Så. Det er sødt og morvær. Ja. Jeg vil også bare gerne have, at du ikke sidder og spiller iPad hele dagen, ikke? At vi laver noget sammen som en familie, skat. Jeg tror faktisk også, du er jo glæder sig til. Glæder du dig ikke til, at Malle kommer hjem? Var I ikke i gang med en Barbie-leg? Jo, hun sagde også, at jeg savner Malle. Men ved du hvad, når du starter i skole af SFO, så bliver du også inviteret til fødselsdag. Så får du masser af venner. Nej, ikke en flue i min mad. Kan du så komme væk, flue? Hvad var det, Malle sagde? Du må ikke flytte rundt med tingene, før jeg kommer hjem. Er det Barbie-lejen? Nej. Jeg har da ikke gjort noget. Ej, prøv at se den. Den står stille i luften. Altså, det er det værste ved at spise om sommeren. Det er altså fluer og vipse. Okay. Jeg kan slet ikke have de fluer og vipse. Nå, jeg skynder mig at spise min mad. Ja. Hej, hej. Vi optager om lidt igen senere. Hej, hej. Hvordan har så brændt svætter? Nej. Jeg kan ikke lide de der heste. Og det kan altså stikke. Nå, men nu må jeg hellere spise. Mm.